Hey folkens, Max her, og velkommen til en ny Fortnite Battle Royale video. Captain American er kommet til Fortnite. Der er altså en video med til videoen, eller med til skinnen, så lad os lige tjekke den ud og se, hvad det er for noget, der godt nok ikke lyd på. Jeg ved ikke, hvad det lige skal forestille sig. Vi ser Captain American komme gående her. Han kigger ud over Fortnite op på en klippeagtig. Han tager skjold på. Ej, hvor der ikke havde noget, der ikke er lyd på. Så skete det endelig. Mit nye merch, Big Banana Merch, er lanceret. I kan få den i t-shirt i hvid og sort, i hættetrøje i hvid og sort, plus I kan få jeres eget navn på ryggen med 33, hvis det er noget, I gerne vil have. Det kan findes på www.maxa.dk, ellers er der link i beskrivelsen. Hashtag reklame for mig selv. Endnu en gang, tusind tak til alle dem, der køber mit merch. Det er lidt akavet, når der ikke er lidt lyd på, men vi havde altså en trailer på Captain American der. Og som sagt vil jeg jo lave endnu en giveaway på, eller jeg vil lave en giveaway på Captain American. Men før vi lige starter, så vil jeg sige stort tillykke til Marius, som deltog i giveawayen på gårdagens video, hvor han skriver, at han gerne vil vinde et skin fra itemshoppen. Og husk at bruge twitch_maxa33itemshoppen, skriver han i bunden. Men i hvert fald stort tillykke til mig, dig, Marius. Du har 48 timer til at svare på min kommentar, og så skal jeg nok sende dig et skin. Jeg vil lave en giveaway på Captain American her, og I tænker nok, Maxa, hvordan deltager jeg i at vinde selve Captain American skin her? Jo, som det første, så skal I selvfølgelig like videoen. Som nummer to, selvfølgelig smid en kommentar nedenunder med, hvorfor I skal vinde det her Captain American skin. Som nummer tre skal jeg bruge min support og creator code, twitch_maxa33. Som nummer fire, så skal I faktisk gå ind og tjekke videoen ud fra i morges. Jeg uploadede en video i morges med de gamle Fortnite-våben, som guldpump og så videre, fordi så lidt dårligt var kommet tilbage. Der er en video ude med det, hvis I kan se den. Det er nummer fire ting, I skal gøre. Som det allersidste, så skal I selvfølgelig subscribe til min YouTube-kanal og tryk på klokken. Og så får I muligheden for at vinde det her Captain American skin til værdi af 2.000 V-Bucks. I kan ikke se det, men det koster 2.000 V-Bucks. Så jeg tænker, at vi skal have købt det her skin og ind og spille med det, bare lige for at se, hvordan det ser ud. Jeg har altså to skjolde. Det er faktisk lidt sjovt. Okay, hvad er der? Okay, det ene det er lidt mørkere, eller hvad? Nå, er det... Nå, det er våben! Ah, det er hans axe. Så vi har altså... vi køber bare hele mulvitten. Jeg skulle lige være helt med. Det var hans axe, man fik med. Jeg troede, det var backbling også. Det lignede det lidt. Og har han har en stans her. Den skal vi selvfølgelig også lige have. Man bliver nødt til at have det hele på. Det bliver vi nødt til at have på. Jeg tror egentlig ikke, der er mere. Og jo, så husk at bruge twitch_maxa33 til shoppen. Men vi har det hele på her. Bum bum. Skal vi lige finde et glider, der måske er nicer til. En mulighed kunne være den her. Og lad os lige få et eller andet, der passer godt her til. Jeg tænker, at det her det vil passe ret godt der til. Og vi har dansen her, så lad os bare hoppe ind i noget solo her. Og vi har altså emoten her, lad os lige tjekke den ud. Det ser altså fedt nok ud. Jeg tænker, vi tager noget Team Rumble-maskinen, fordi så kan vi lige få lov til at komme i action, og man kan få en masse kills. Jeg tænker, vi tager en gang Team Rumble. Det fede ved den her backbling her, ikke? Det er, at når du for eksempel tager et våben op og skifter, så får du selve backblingen på, og når du tager axen frem, så tager han den af. Det er mega fedt, så det ikke ligner, at han har to skjolde. Så det er faktisk en mega, mega fed option. Jeg tænker, vi spiller en lidt Team Rumble her, så måske tager lander salt eller sådan noget. Muligvis, eller bare ned i midten her. Tænker jeg, vi skulle næsten tage landet ind i midten, fordi der kan vi få en masse vildvåben som drumgun og grappler og så videre. Og det er altså goals til 125 point her. Det er ikke tit, jeg spiller Team Rumble, men jeg synes sgu, det er sgu hyggeligt nok at sidde og spille nogle gange. Jeg vil gerne høre jeres kommentarer. Hvad synes I om Team Rumble? I må meget gerne lige smide en kommentar nedenunder, hvad I synes omkring det. Det er altså 19 vs 19 lige nu. Altså det er ikke lige fordi det er verdens bedste våben det der. Så er der en første kill, let's go. Jeg fik det allerførste kill i gamet. Let's go, man. Let's go. Var der en kiste dernede? Det var der sgu.
Så gemte den så lige hernede. Det er lige, vi bare skal komme ned i bunden. Og vi får altså en blå tag her. Det er fuld blå loot. Vi tager bare frem os med her. Men jeg ved, om man overhovedet kan få bossen her. Det er jo så mange gode. Okay, det kan faktisk godt være, at man slet ikke kan få boss looten i Team Rumble. Så ved man bare, at man spiller Team Rumble lidt, når man ved, at man ikke kan komme herned. Virker det i hvert fald til. Vi tager flare gun her i stedet for. Ja, vi kan slet ikke komme herned. Og det er det kun... Det er fuld blå loot, det her. Det er sgu dedikeret for Captain American skin her. Det er kun fuld blå loot. Vi kan ikke engang komme derind. Ribos. Nå. No. Udover os er der altså kun en, der har fået et kill. Første kill der. Eller anden kill der. Kan vi overhovedet ramme derovre? Nej, det kunne vi ikke engang. Han er i hvert fald derovre. Han gemmer sig derovre. Fik et til her. Vi har nogle... så døde vi lige. Der står altså 4-4 lige nu. Der står altså 4-4, men vi nåede faktisk at få ham. Det var faktisk, det havde jeg ikke lige regnet med. Så det er bare ind i midten, og vi har jo de våben der. Der er også nogle... Det er lige ved, vi skal tage det her launchpad her. Eller nej, ikke launchpad, men drop her. Eventuelt. Big shield her. Så en upgrade station. Skal man lige opgradere sin skar, hvis man havde flere mats. Ej, det er også rip. Men vi tager lige big shield her. Big shield for Captain American. Lad os bare tage båden her, så kan vi komme hurtigt ud til folk. Så kan vi lige stå og lave den sådan her med fyrværkeri. Og endnu en der. Lad os bare få farmet nogle mats her. Der står altså 13. 5 lige nu. Jeg synes altså ikke, man ser så mange folk. Det synes jeg virkelig ikke. Bare rip. Det var altid noget, der var vand, kan man sige. Og man har glider jo. Jeg synes, deres det lige for hele tiden lige nu. Der er 10 tilbage af deres spillere. Det er sådan, det tager længere tid at spille Team Rumble lige nu. Fordi folk de lige for. Og det oplever jeg tit, når jeg spiller Team Rumble. Så det hold, som ikke vinder. Det vælger jeg bare lige i stedet for. Det er sådan lidt... Why? Hvorfor spille Team Rumble? Sådan. Så får man selv lyst til at leave, ikke? Så får man selv lyst til at leave, når andre de leaver. Prøv at se, nu er de 9 tilbage. Det er så dumt, det her. Det
Det var i hvert fald ham der. Så bare lige... Vi har i hvert fald en eller anden. Ned med ham. Okay, jeg har 33 HP. 33 HP som max er 3-3 XD. Der er 30... Altså, jeg synes, de begynder at leave mere og mere af dem der. What is this? 33 HP lige nu. Ej, jeg havde også 33 HP, så det er også bare begrænset der. At man kan nå 34 point til os. Det her, det er altså... Wow, wow. Okay, max er afbladet der. Jeg troede faktisk, det var en helt anden spiller, der jeg havde slet ikke hørt ham hoppe ud. Jeg troede, det var en af mine venner der, men det var det så ikke, åbenbart. Så blev jeg bare totalt baitet. Ej, hun har været low der. Hun har været sygt low. Okay, goals det er på 75. Det er 75, så vi skal kun... Jeg troede faktisk, det var 125, men nu flere der lige for, nu mindre falder den til, kan jeg se. Så vi er mere end halvvejs lige nu. Vi har ham derovre. Fik ham, eller hende, let's go, man. Okay. Jeg har intet HP. Som i intet. Et skud. Jeg er sgu nok til at dræbe mig lige nu. Let's go, man. Det er også lidt synd, vi er 15 mod 7, men det er også ligesom det hold, der begynder at føre det. Det hold. Sådan der. Vi har 20 kills nu. Vi går efter det her drop her, måske. Eventuelt. Det er for, at jeg kunne godt bruge det drop herovre. Jeg har intet OP, man. Let's take it. Giv mig lidt godt loot her. Oh, nice. Wow, så tager han det hele. Wow. Wow. Så tager han det. Really? Really, my friend? Ram 22. Okay, vi burde faktisk goldet af 80 nu. Wow, okay, jeg skulle ikke have haft det som G fremme der. Der blev jeg eddermame bare laseret. Okay, det er bare lige om, hvor er folk henne nu. Okay, G to the G. Første win med selveste Captain American skin. Og det er faktisk første win i Team Rumble her.
Let's go. G to the G. Husk at deltage giveawayen på et skin til Captain American. Det er altså den måde, I får Captain American gratis. Så held og lykke til alle sammen, og vi ses i min næste video. Må have det, som I ser ud, pissegodt. Hej hej. Okay. Max er gang, Max er gang, Max er gang, ja. Er vi enige eller hvad? Det er Max er gang. Er vi enige eller hvad?